Hej kære ildtegn. Her er jeres midt måneds horoskop. Fra midt måned oktober, fra midt oktober til midt november 2020. Dag er der trukket to spotkort herovre. Et tarotkort, et orakelkort. Vi har to tarotkort her for starten af måneden, midt måneden, slut måneden. Eller vi kan også bare sige, at det er midt for måneden, og så er der start og slut, alt efter hvad der kommer. Og nu er det jo fra den 15. oktober, vi starter, og der har vi et tarotkort, der hedder Narm, og vi har et tarotkort, der hedder Syv, Ild, Ild Syv. Det er ligesom, hvad hedder det, ildtegnenes kort, og nummer syv. Så jeg får her med ildtegnenes energi, så får jeg en rejse eller en lyst måske til at stille mig selv i front, eller stille mig derop, hvor jeg bliver set mest, eller hørt, eller vælge. Sådan, det er sådan med, altså, der er noget med, I skal stille jer frem, kære ildtegn, i denne her måned, og vise, eller afvise, eller, jeg ved ikke, hvorfor ordet, som at dokumentere, hvis der er noget, I skal dokumentere for, eller det kan også være, at udstille sig selv, eller så det kan være at udstille sig på en positiv måde, at udstille dig selv, det er i forhold til, at du selvfølgelig kommer ud og byder ud med noget, eller viser dine færdigheder, dine talenter, eller udstråler din kærlighed. Så må man komme ud her og have noget at byde ind med. Så det kan være her i midt oktober og midt november, at der er flere her. For jeg er ildtegn, at I bliver mere bevidste omkring, hvad det er, I kan, bør, hvor det er, I skal rejse hen af, eller måske stiller I jer også bare måske til rådighed for universet i forhold til, at manifestere til jer selv eller for universet, eller, og det kan også være noget med at manifestere imod at tage det, altså tage et spring, fordi altså man skal ikke tage springet før manifestationen er integreret. Du skal først tage spring, det fysiske spring, når du ude i energien har manifesteret det du gerne vil opnå. Så der er sådan en, der er både sådan, altså hjertechakras farver, der er halschakraet, og netop med manifestation og ønsker og kommunikation, og også igen i forhold til at få den her hest og passion at lave det, den har lyst til. Altså den elsker måske at være en eller anden form for udstillingshest, altså den trives, og den stiller sig derhen, hvor den trives, den stiller sig derhen i lyset, hvor den vægter bedst, eller balancerer bedst. Så der er noget med at sætte jer selv i centrum her, især altså fra midt munden, sådan hen omkring til enden, at det skifter her i, altså i oktober måned, at I skifter her inden den 1. november. Nu skal jeg lige se på min. Nå ja, det er fordi der ligger, der er ikke nogen, altså fuldmånen lå jo to i sidste måned. Så her i, for midt oktober, der er der nymåne selvfølgelig den 17. Men så er der også, fuldmånen ligger jo den 31. Ja, så det er over i november, der så ikke lige er en i starten. Så den ligger nemlig, der er to fuldmåner her midt i oktober. Ja, det ved jeg jo godt, fordi I tidligere oplæg også. Så I har både en nymåne og en fuldmåne inden for 14 dage igen. Altså to fuldmåner i samme måned her. Altså det har alle. Men
Så der er her lige en nymåne her omkring. Der. Sådan. Ja, her om den 16. Det passer også med, her det starter oplæg med nymåne. Så der er sådan nogle, kom frem af en ny, nu har jeg taget narren, kan jeg se, men med ildtegnes, og narren kommer også ud, og med nogle nye begyndelser, blev mere bevidst, og mere klar til at tage den her rationelle, eller frigørelse, skal jeg måske eller kalde det, en form for frigørelse i jeres energi, til at drage videre, og nu skal jeg gøre sådan noget skift at se, drage videre i forhold til ikke at være en nar mere, eller ikke vil indses at være, eller agere som en nar. Så der er sådan et eller andet med en form for måske gennembrud i jer selv, i dig og i nogen i hvert fald, i forhold til at realisere sig selv, eller erkende, hvem I selv er blevet. Og det er fordi, den her nymåne, den vil gerne have, at I nu mærker det, og så begynder at manifestere det videre ud i jeres fysiske liv med nye begyndelser, nye mål, eller nye retninger, eller nye måder at gøre det hele på. Og det er lidt ekstremt, eller i hvert fald vildt, at der er to fuldmåner og en nymåne jo stadig i den her måned. Så men vi kører jo også ind i november også. Så lad os lige clarify de to kort der. Jeg bruger igen lige, jeg er mest til de små her i øjeblikket, hvor jeg optager, kan jeg mærke. Der skal det være de her kort. Der findes ikke nogen bedre kort til at clarify mellem dem her. Jeg vil gerne have den, tror jeg. Kan jeg mærke den vej. Sådan. Så der er Eight of Cups, Indulgence, Ruin, Ten of Swords, wow, lækkert, og Temperance, Balance. Så her fra starten af midten af måneden, eller fra midten af måneden, må jeg hellere sige, så har I de her wands, der gerne vil fremad, og det kan godt gå i samspil netop med, at nymånen, nu er det så en fuldmåne, men han går her, Eight of Cups, flydende energi, følelse, føling. Så der er noget med nymånen at gå imod en fuldmåne, hvor I begynder at gå imod endnu mere sådan følelser her i fra midt oktober og til resten af oktober måned. Så går I imod flere følelser, føling, føler jeg frem. Måske føler den her hest, altså den føler sig også frem i forhold til at kaste sig ud i noget nyt. Så der kan være sådan nogle nye åbninger, eller nogle ting, der kommer ind, hvor du skal vurdere, om det er for dig, de her nye åbninger. Og i forhold til at gå på begyndelsen, handler jo om at tage skridtene her, for når fuldmånen så kommer her omkring, eller den 31., så er der noget, der kan fuldendes, eller du i hvert fald i processen i forhold til at fuldende endnu en proces, eller endnu en gang, eller endnu en drøm, eller endnu en manifest, eller hvad det handler om for dig. Fordi Ten of Swords, 10 svær, det er lufttegnets kort, det er, og sværne det her, der er det med skyggesider, og alt det, der ikke har fungeret i tredje dimension, og det gamle liv, alt det, der ikke er dig. Og Ten of Swords kommer og siger, når noget bliver altså completed, så er vi op på 10. Så der er sådan en færdiggørelse også af de her skyggesider, som også kan være med til, at du netop med wands, eller med ildtegnet hedder det så her, med ild, ja, så er der noget, der kan blive completed i dig selv, som skaber en større balance. Så det, der har været narren i dit liv, det er ikke dig, der er narren, det er energien, en nar-energi, der har forfulgt dig i skyggerne, i tankerne, i egoet, i via andre sjæle, du har tiltrukket. Det er det, der begynder her i den her uge, eller første del her, eller fra midt oktober, ja. Og også ind i hele måneden, kan vi sige, fra midt til midt. Så er der bare noget, der falder på plads, der får skabt balance, og narren bliver lige pludselig bevidst i forhold til endnu mere sådan, hvad
værdien i dig selv og kærligheden til dig selv og robusthed og måske også hvad du lyster, eller hun skal passe på lyset, hvad du lyster herfra, eller hvad du føler, og måske skal du bare, altså jeg får bare sådan følge tonen, undertonen, energien der, den der føles, som om det hele spiller, skal jeg sige her med han spiller, eller hun, han, hun, ja det må en hun. Så nu tager vi lige tre tarotkort her fra midt, eller det bliver så omkring den første, som lige er omkring skiftet ved den første alle tre. Queen of Pentacles, Judgment, og Three of Pentacles. Lad os lige starte med Three of Pentacles først. Så det kan være en, fordi fuldmånen ligger jo her den 31. og nu er det sådan for den første, så der er noget, der er efter fuldmånen, hvor nogen bliver fuldt bevidste omkring, måske forlade noget, vende noget ryggen, gå sin egen vej, gør det på din måde, håndtere dit liv og med de her værdier og pentacles, så har jeg det sådan med virkelig, at, og det er jo også jordtegnets kort for, så for sådan grounding over her med fuldmånen i går den 31. og så her for den første nu oplægget her. Og til tiden lige omkring her den første, eller de her tre kort omkring lige virkelig skiftet her den første, så går I ind i en energi, der er mere jordforbundet, mere mindre ild og mindre, fordi der er to jord pentacles, så der er mere jord. Der er mere retfærdighed, der er mere med for egentlig lysten til at måske kan jeg både have lysten til at gøre op med noget og sige far eller bruge min bevidsthed, fordi jeg har den her jordforbindelse, og jeg har den her fuldmåne, der fuldender. Så jeg bliver sådan mere bevidst herover. Judgment kommer også ind med at nu skal hun tage stilling til, altså hvis hun vil have retfærdighed og dommedag, eller hvad man vil kalde det, så bliver hun også nødt til at spille på sin egen energi og spille på sig selv, fordi at når man træder ud af noget, der ikke virker, eller hvad det kan være i forhold til dig, så handler det også om at træde ind i energien i en jordforbindelse og finde sig selv og arbejde med sig selv og være sig selv og integrere det, der sker her. Og nu er det jo en nymåne her, og det er den første. Så der er igen både, altså sådan, jamen der er bare noget, der skal samles og forstås for at skabe den, altså den retfærdighed eller den dommedag eller det, du har brug for herfra. Og det er som om, der bliver gjort op med noget, fordi med den der nar, så kan I have gjort noget, der ikke har været konstruktivt for jer selv. Kære ildtegn, i længere tid, i mange år, altid, for nogen kan det være. Og nu er det som om, at der er noget, der endelig er noget, det er som, og noget ikke sættes over styr længere, men koges ned til at blive overskueligt, så I netop kan navigere herfra, og samtidig så er der jo Queen of Pentacles, og dronningen, hun er altså hun er tillidsfuld, hun har taget sin beslutning, og hun står ved, hvad det er, hun skal integrere, eller hvordan kærligheden, eller sjælen, hvordan den skal arbejde herfra imod den nye proces, imod den nye måde at navigere, agere, elske, føle. Så igen er der et, i den her oktober måned, er der bare sådan en større ryg igen på jorden. Med to fuldmåner, en nymåne, og ja, lad os lige clarify de tre her, for den lige omkring den første. Omkring tiden her, den første, vi vil gerne klare de tre kort. Op.
Og vi tager lige en til. Whoop. Vi har en King of Pentacles, og vi har en Princess of Wands. Så vi har igen en prinsesse. Så jeg får egentlig hende med både med Judgment og at der er Princess of Wands her. Igen Wands-korten, ildtegnets kort, vil gerne fremad, vil gerne på spirituel rejse, vil gerne nå højere op i frekvenserne, op i femte dimension, og der er måske nogen, der ikke kan finde sammen her, eller ikke kan forene tredje og femte dimension sammen. Nogen forlader måske noget her med for at fuldende sig selv. Og omvendt kan det være, at nogen arbejder imod netop at fuldende noget i jeres liv, så I kan fortsætte. Livet er et stort valg, skal jeg sige, så derfor er dommedag her, at det er som om, at der er selvfølgelig valg på, om nogen vil følges og rejse sammen og gøre indsatsen sammen, eller nogen giver op. Så dommedag kommer lidt ind efter, hvad der også, altså hvad der nogle gange sker, bør vi også bare acceptere på alle, sådan på en eller anden måde, gå ind og mærke, og hvis det føles, eller, altså man ved godt selv inderst inde, om der, om man kan gro sammen herfra, eller ikke, eller, og det behøver ikke at være et parforhold, det kan være søskende, det kan være venner, det her, det kan være, i forhold til en afspejling af dit job, og min hals, den bliver sådan helt snøret til i alt det her. Det er lidt spøjst. Så der er, når vi vil gerne have den her altså manifestationerne skal køre løbende her i den her energi op imod femte dimension på alle plan hele tiden igennem livet herfra hver uge, hver dag. Og Wands-kortene vil så gerne have os fremad imod mere spirituel vækst og imod at opnå, men der er bare noget også nogle gange, der skal kigges på, hvad det er, der tynger, og hvad der vægter. Og med King of Pentacles, det er meget svært at holde de her kort her. Især når jeg skal dreje, fordi jeg sidder lidt skævt for. Ja, okay. Nu går det ikke så godt med de kort her. Så gør vi sådan der. Så har vi Wands der. Og så har vi nemlig også lige King of Pentacles. Og kongen, han kommer her for at vise vejen her, så føl dig ikke alene, hvis du står alene i dine beslutninger her i den her tid, eller imod den her fuldmåne, hvad der skal ske. Fordi der er både solarplexusfarver, der er hjertechakra, så der er stor fokus på, det kan være kærlighedslivet, det kan være kærligheden, det kan være kærligheden til dine projekter, til dine succeser. Det kan også bare være egen selvkærlighed, og i forhold til, om du blev ren i solarplexus, om du er blevet dig selv, om du er blevet din egen bedste udgave og så videre. Det er svært at holde sådan nogle kort her, det kan jeg godt fortælle. Så, nu holder jeg fast, men så kan I ikke se dem. Det er derfor, jeg gør sådan en, fordi, så I kan se, hvad det egentlig er. Så jeg har med King of Pentacles også igen jordtegnets kort. Grounding, og det er også derovre. Men der er sådan med, fordi med både med King of Pentacles og Queen of Pentacles, så nogle gange, det kan også handle lidt om at pare sig klar, eller gøre sig klar til at pare sig endnu mere, eller til at kærligheden kan pare sig i højere grad, kan det også have noget at gøre med. For en masse kærlighedsfarver, og sjælen og kærlighed vil så gerne opnå stor vækst i det her år, inden vi går over i 2021. Kærligheden at skal være den, der sejrer i det her år, og på, via hele den proces, som jorden har stået i mange år. Så vi tager lige to her for, det er så for 1. oktober. Nu skal jeg lige se forkert, når jeg slår den. Ej, til 1. Ja, ja, 1. november til midt november her. Tænkeren. Så nu træder vi ind i en ny måned her i første 14 dage af november. Fortæl sandheden. Så I går ind i en energi her, der for 1. november af starter med at fokusere, eller nogen kan måske komme til at spekulere. Og spekulere, når det handler om en masse med følelser og at sætte noget i gang, så er det bedste er at gå ind og mærke, gå ind og
og understøtte det, der allerede er i gang, eller det, du måske bør forfølge. Jeg har sådan, lad være med at falde ned i tredjedimensionel energien, lad være med at falde ned i den gamle livsstil, lad være med at måske, altså også pas på med lidt med tænkeren, kan også have noget med at gøre, at man måske har ondt af sig selv, eller måske kører det ikke lige, eller hvad. Altså, men det er som om, at skal se de her kort her. Dup, dup, dup. Men det kan godt føles måske sådan, som om der ikke sker noget, men og sådan meget grounded, men det går måske for langsomt, eller det går måske for det bliver lidt for tænkeren, skal jeg få lyst til at sige. Så handler det måske om at integrere, så husk at sætte tid og lysten til, når vi bliver bedt om at stoppe op. Og igen, jeg vil hellere have at sige mærke. Altså, tænke tankerne skabende. Okay, du må godt tænke, hvis det er meget positive tanker. Jeg tænker, det bliver helt fantastisk herfra. Så må du godt tænke. Men ellers så skal du ned og mærke. Det er mere sikkert. Det bør være mere sikkert. Fordi du bør være mere i balance forhåbentlig i dit solar plexus, i følelsesregisteret nu. Så, men det kan også være netop en tid, og netop efter fuldmånen her, den 31., at netop at de næste 14 dage mod nymånen, går ind og vil have nogen til at overveje livet på et højere plan. Fortæl dig selv de sandheder, som ligger måske stadig inde i boksen her og kører, som var det i dit tv, eller hvad det kan være. Så noget sådan, der kommer igen, og du bliver ved med at undgå at, altså ligesom hvis man ikke vil se et program, fordi man kan ikke lide det, man bliver ved med at undgå det, hvis man ser det, så er det måske slet ikke så slemt. Så der er sådan noget med, at I sidder og spekulerer over mod noget, at røre ind i nogle energier, som prøver at få jer ind i at spekulere, ind i at tænke, hvor jeg hellere vil have at fortælle sandheden og mærke det med følelserne og sige det som det er, eller agere og håndtere den situation eller de ting, I møder her fra 1. november til 5. november, hvor nymånen træder i kraft og samme dag, som på, lige på den 15. Så der er noget med igen at arbejde imod nye begyndelser for fuldmånen. Igen skal fuldende nogle ting, så, og derfor kan det være, at der er noget, der går jeg på, eller noget, der måske ikke fungerer, kære ildtegn. Og det er derfor, I skal her fra 1. november til 15. november virkelig fortælle nu den sandhed, og det, om det er til dig selv, om det er til din energi, så du kan manifestere lyset og kærlighed på et højere plan og succeserne, eller det er til, det kan være noget i den fysiske verden, dit job, at du simpelthen ikke gider have det mere, eller uretfærdigt behandlet, eller folk, der har overskrevet dine grænser i fortiden. Det kan være alt. Der er bare en opgørelse her, der kommer, fordi det er igen nogle måneder, der er særlig vigtige, der er kørt altså, eller her i den her tid, kan jeg mærke. Og det kommer også af den fuldmåne, som ligger den 31. Og min sten, jeg tror, der meget, tager et kort. Så, og imod nymånen. Der kom der nogle kort her. Så, jeg tror ikke, jeg gerne vil være med til. Vi tager lige en clarify mere. Der. Der er vist meget enighed om, hvad det er for en energi, vi skal have ind i. Vi har The Hanged Man. Vi starter lige med The Hanged Man. Fordi det giver god mening for, tænkeren er der. Så vi kan lige sådan, lad os lige bedre se. Hængt man her. Han er der for at vende rundt og vende, altså for dig til at se. Fordi noget med de svære kort, der er stadig noget med processen med svær og skygge siderne. Og der hængt man, han kommer nu også for at se, at skyggerne tænker også. Altså skyggesider, det er fordi vi tankerne, så kommer vi til at tænke, så ryger vi skyggerne, og så kan vi ubalance, egoet, mørket, alt kom ind og dirigere, og
tage os på, ud på alle mulige forfærdelige rejser og tanker, og vores manifestationer kan blive helt af håb til. Og det er bare det, der ikke skal ske mere. Så derfor kommer det Hangman for at komme ind og sige til jer, at i fremtiden, husk nu masser af jordforbindelse. Kontakt til jer selv. Skru måske lige lidt ned for ilden og få lidt mere jord her. Og lære det og integrere det her de næste 14 dage og fremadrettet, så I bruger det. For det hænger med, han vil gerne have, han vil selvfølgelig gerne hænge den anden vej nu. Og med tænder swords her tidligere på måneden og i oplægget, så er der mulighed for, at at tænkeren, han kan blive til, at han føler, han mærker, han så det kan godt være, at derfor han hænger, altså fordi han ligesom bliver sådan lidt, hvis du ikke gør det rigtigt, så vil dine guider ligesom inspirere dig og hænge dig til tørre, hvis man kan sige det sådan. Så kommer du ikke ud og får alt det nye, som ellers kan med alle de her, altså den her, der er gennem sådan en energiskift her, og så når vi kører ind i de sidste måneder her i det her år, så igen bliver der frigivet noget. Så der er sådan en proces her i oktober måned, der er meget integrerer og kigger, hvor langt hver sjæl er kommet i processen i forhold til femte dimension, i forhold til at forlade tredje dimension og alt det, der ikke længere virker og har ikke virket for dig. Så der Hangman, han vil gerne finde fred, han vil gerne finde helt hjem i sig selv. Og fortæl sandheden, der har jeg med Change, Two of Pentacles, og vi har Gain, at opnå, Nine of Pentacles. Så når du fortæller sandheden, så giver det med Gain, okay, vi tager lidt Change først, fortæl sandhed, Two of Pentacles, når du balancerer, det er ikke altid lige at holde de her kort her, for der er noget med jeres balance, der er noget med at få balance i sandhederne, eller noget i jer selv, som ligger inde med. Igen, det kan være skyggesider, det kan være noget, du ikke har været fortrolig med, eller gamle elementer, du selv har været utro med, eller været i sådan, altså gjort noget skidt. Hvis du ikke selv kan få hele det, og få skabt balance, og altså, tilgive dig selv, så kan det være sådan noget, du hænger fast i her, som bliver trukket frem igen, fordi at vi gerne vil have, altså det handler om at skille sig af med alt det, der ikke virker stadigvæk, og komme ind i 2021, hvor det kan blive meget bedre år, i forhold til, hvordan det har været i 2020, og 2019, og 18, og 17, det var helt forfærdeligt med 2020, og sådan noget, okay. Det er hårdt, men okay. Men der er bare sådan en her, fordi vi vil gerne have gain, vi vil gerne have de her gevinster, vi vil gerne opnå. Og med Nine of Pentacles, så mangler du, så er der en energi på, der mangler en Pentacles for at blive completed i din egen værdier. Så der er sådan en med, fortæl sandheden, at der skal nogle forandringer til, for at du opnår freden, måske accepten til dig selv, tilgivelsen til dig selv, i forhold til hvad du har gjort, eller i forhold til det du er, eller i forhold til det andre måske har gjort ved dig, kan det også være, eller sat dig ud i, eller så der er sådan noget med jeres værdier her i den her første 14 dage her, oktober, fuldmånen virkelig arbejder imod nymånen, at komme ind i de her følelser, komme ind i og ned i rodchakraet, hvor fanden hele roden sidder, hele hukommelsen for din barndom og af hele din vækst indtil hvor gammel du nu er i dag. Så change again, så der er noget du kan vinde, der er noget du kan opnå ved at fortælle sandheden eller indse sandheden, har jeg også lyst til at sige i stedet for. Og arbejde med dine følelser, arbejde med det rodchakra. Så det kan være i forhold til healing, det kan være i forhold til andre sjæle eller indhold osv.
Så der er lidt fodarbejde i den her måned, kan jeg mærke. For jer, ildtegn. Går vi lige lidt herover, fordi vi har lige to spot til sidst her. Det er Four of Wands. Ildtegn. Også, eller ildtegnets kort. Den her. Loosen your grip. Og der er noget med addiction and let God in. Så der er noget med afhængighed, eller at lade Gud komme ind og løsne grebet. Og løsne grebet på det orakelkort giver meget god mening med The Hangman. Han siger, at jeg hænger stadig her, jeg vil gerne have, at du løsner mig fri. Så der er noget med, at I her fra midt, midt oktober til midt november, virkelig kommer i en intens, jeg får sådan en intens proces, men altså med masser af kærlighed bag, i at blive endnu bedre til at navigere, endnu bedre til at komme fremad med warnskortet, endnu bedre til at opnå livet. Så at passe på med afhængighed og ubalance, og der står med, lad Gud komme ind, altså brug nu universet, Gud, Jesus, din guider, eller hvad du vil kalde det, den energi, der hjælper dig, du er aldrig alene, du er støttet, og du er, som du føler, du bliver kastet rundt, måske stadig væk i noget, så er det for at gøre dig helt, for at hjælpe dig imod renhed, så alt bliver skabt og gjort i forhold til kærlighed til dig. Så vær med at have fuld tillid og fuld fortrolighed til det hele. Så skal det nok gå. Og se det som om, at den her, det er virkelig sådan, for at du skal hen og have afsluttet, altså endnu tættere på en måned, året går hurtigt nu, og du skulle gerne have virkelig, virkelig effekt i det her år, så du kommer ind i 2021 og virkelig oplevet et nyt år på et helt andet plan. Så det er derfor, der er lidt arbejde lige her nu med det, fordi de her måneder, de har virkelig brug for, med to fuldmåneder og en ny måned også. Så ja, det er jeres oplæg, og vi ses næste gang.